Hej med jer. Vi er The Olympics. I lost my mind, now I'm ready again. I lost my mind once again. 13. november skal I skrive i kalenderen. Ikke fordi det er søndag, I skal sove længe, men fordi I skal noget andet. I skal nemlig ud og samle ind til Dansk Flygtningehjælps landsindsamling. Så kan I vinde en koncert med os, The Olympics. Hvis I bruger 3 timer søndag den 13. november, så vil I typisk indsamle ca. 1000 kroner, hvilket giver 1000 måltider mad til de sultne børn i Somalia. Det synes vi skulle tage at gøre. Det bliver for fedt. Det er så fedt. Vi ses.